her det er Too Many Items mod, og ja, det er til 1,8, og man har det her. Og hvis I gerne vil fjerne det, så trykker I på O. Og hvis I gerne vil have det igen, O. Ja, det er simpelt. Og så er der alle de her ting, og hvis at I højre klikker, så får I en af dem. Og hvis at I venstre klikker, så får I 64. Og I kan også controls, der kan vi creative mode, og så evig, og vi kan speculat mode, det er sådan noget, hvor man er et spøgelse og kan trænge ind i andre krop. Nu går vi lige ind i en hest. Hesti. Og så slår I på hesten, og så ser I hesten. Nu er jeg hesten. Og hvis I ikke vil være den med, så trykker I bare shift. Og ja. Og når man kan gøre sådan, at ens ting de er der, når man er død, eller ej, og man kan sætte sværhedsgraden. Og så kan man tage alt det her. Og det her evige stacks, det er sådan, at jeg kan droppe mit sværd. Se, så har jeg det stadigvæk. Og så har jeg også lavet noget her. Ja, ind i saves, så kan jeg trykke her, og så har jeg ting. Ja. Så kan I også potions, og så kan I enchanting. Det højeste det er enchanting 24, og så er der sing with text og læder ting, hvis I gerne vil have sådan en læderrustning. Og så player head. Det er sådan en player hoved. Og nodeblokket, og sådan nogle krukker. Og så er der så mange andre ting her. Og ja, det her det er sådan noget mærkeligt synes. Men ja, nu vil jeg vise jer lidt af det kan. Det har jeg jo lige gjort. Sorry. Og vi kan alt muligt. Og hvis I har brug for at downloade det, gå ind på tutorial tour og se hvordan I downloader Minecraft mods. Så det var bare Too Many Items videoen.